Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Hey bro, hvad så? Hvad så? Jeg tænkte, at vi kommer noget senere med de andre boys. Marienlyst. Ja, casino i aften, drengene. Lækker. Jeg kommer. Kasen 100 meter. Vi ses i aften. Det var bare ikke den eneste, der er broke. Nej, desværre. Altså, hvad skete der egentlig med Silo og Mike? Ja, sidste gang jeg så Silo, det var sådan over ved Blackjack. Blackjack på? Ja. Altså, jeg snakkede lidt med ham tidligere, men ellers ikke. Hvad så med Mike? Hvad lavede han? Han var sgu da oppe ved baren det meste af aftenen, var han ikke? Nej, overhovedet ikke. Nej. Han var med det der livstræk. Jeg stod bare og kiggede på det. Nå, mega mærkeligt. Men så var sgu mega. Han var ret træt, var han ikke? Træt? Nej, slet ikke. Han stod faktisk over ved trapperne og bare dakkede for vildt. Jeg har aldrig grint så meget før. Det var så sindssygt. Men altså, det ved jeg ikke med dig, men altså, jeg har kun en 50 tilbage. En trætter? Ja. Men altså, Silo han talte om, der var på noget på Singergym. Nå, noget casinoaften? Ja, casino, ja. Tror du ret på? Du ret på? Nå ja, det hører jeg. Der skulle også, der må der også være rig mulighed for både syret og stærke drikkevarer. Det tror jeg også, der er. Der er der sindssygt. Mega. Ja. Jeg er frisk. I'm gonna go out to a party tonight. And when I know that this feeling is right, 'cause I owe it to me. Baby, all the men stand against the wall. Vi gør det! Hvor fanden er Mike?